alle sammen og velkommen til den her video. Det er vi også i Boy Brick her. I dag, guys, skal vi tjekke en custom Lego Star Wars The Phantom Menace CMF series ud, som jeg har lavet. Lad os komme i gang, guys, med den her video. Så det første, jeg lige vil vise jer, inden jeg viser minifigurerne, er det her art, jeg har lavet med alle minifigurerne, der står her, og med Darth Maul i baggrunden. Grunden til, at jeg har gjort Darth Maul lidt stor i baggrunden, er, fordi han er jo på en måde den der fjende, ingen ved om. Det er derfor også filmen hedder The Phantom Menace, så jeg tænkte, at det er rimelig cool at poppe ham sådan om bagved i baggrunden, som den her store skygge-agtig. Jeg har også lavet sådan her en lille plakat-ting, jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Sådan her en seddel, hvor man kan se numrene på alle minifigurerne, så man kan for eksempel se, at Anakin Skywalker er nummer 1, og man kan se, at Qui-Gon Jinn er nummer 2, og så går det videre til nummer 12. Der er 12 minifigurer i den her CMF-series, bare lige så I ved det. Jeg har givet den her seddel sådan her en sandfarve lidt, fordi de er jo rimelig meget på Tatooine i The Phantom Menace. Op i hjørnet har jeg skrevet, at det her det er serie 4 af alle de her CMF-series, jeg har lavet. Eller nummer 4 af alle de her CMF-series, jeg har lavet. Bare lige så I ved det. Det går rimelig godt for mig. Jeg har lavet 4 indtil videre, og jeg har taget rigtig godt imod alle de her CMF-series. Bare lige så I ved det, guys. Jeg har også lavet et billede her, hvor figurerne ikke står sådan i en bunke, hvor de står lidt fra hinanden, eller at der er lidt mellemrum fra hver minifigur. Det synes jeg også ser rigtig fedt ud, og det er også noget Lego plejer nogle gange at lave, når de skal vise billeder inde på deres hjemmeside af de forskellige CMF-series. Her har vi skam posen af den her CMF-series. Lego laver nemlig også tit sådan her nogle poser, som du så tager, og så åbner du den, og så får du en af de her 12 minifigurer, eller en af de her 16 eller 20 minifigurer, I ved hvad jeg mener. I hvert fald synes jeg, at den her pose er blevet rigtig flot. Jeg har givet posen sådan en sandfarve, igen fordi at de er rimelig meget på Tatooine i The Phantom Menace. Som I kan se, står der på posen, at der er 12 minifigurer med i den her CMF. F-series. Jeg har skrevet The Phantom Menace øverst oppe, som I kan se, eller Star Wars The Phantom Menace. Så har jeg skrevet minifigurer med sådan en grå farve. Jeg kan rimelig godt lide den der grå farve, jeg har brugt til det. Det passer også rimelig godt til The Phantom Menace. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg har brugt grå, men jeg synes, at det passer rimelig godt til The Phantom Menace. I hvert fald synes jeg, at den her pose er blevet rigtig, rigtig nice. Den første minifigur, vi har i min custom CMF-series, er Anakin Skywalker som barn. Jeg har givet Anakin Skywalker sådan her et blueprint til C-3PO som accessory. Det her vil være et nyt mold, Lego vil lave, hvis I vil lave den her Phantom Menace CMF-series. Jeg har givet Anakin Skywalker helt det samme hairpiece, som Lego nu gav ham, eller har givet ham i de sets, hvor han har været med. Jeg har lavet et sådan en lidt anderledes ansigt til ham, hvor han ser en lille smule bange ud. Det synes jeg ser rigtig godt ud. Jeg synes også, at hans printing er rimelig fed. Jeg har givet ham noget printing nede på fødderne, og faktisk lavet noget duomoldet nede på benene til ham, så ja, det ligner, at hans sko er sådan en anden farve. Jeg har også proppet lidt armprinting på ham, eller nogle detaljer på armene. Jeg synes, den her Anakin Skywalker er blevet fin nok. Jeg synes måske, den minder lidt for meget om Legos, men ellers synes jeg, den her Luke Skywalker, nej, ikke Luke Skywalker, Anakin Skywalker er blevet rigtig fed. Den næste minifigur, vi har, er Smee Skywalker, også kendt som Anakin Skywalkers mor. Så Lego har faktisk aldrig lavet en minifigurform af Smee Skywalker. Og det er faktisk rimelig imponerende, synes jeg. Smee Skywalker bruger sådan her en lille computerting som accessory. Den her computerting er sådan en, som hun har i The Droid Tales. Jeg kan ikke helt huske, om hun har den i filmen. I hvert fald har hun den her ting i den her Lego Star Wars film serie ting, der hedder The Droid Tales. Det her er sådan en lille computerting, hvor hun kan se, hvad Anakin Skywalker laver på Podracer'en. Eller hun kan se hele løbet, og så kan hun så vælge, tror jeg, hvem hun gerne vil se på, og så vælger hun så selvfølgelig at se på
Eller hendes søn, i hvert fald. I hvert fald synes jeg, at den her Smee Skywalker er blevet rigtig pæn. Jeg synes, ansigtet er fint nok. Jeg kan ikke så godt lide hendes expression. Jeg kan virkelig godt lide håret, jeg har lavet. Og jeg kan også virkelig godt lide alt det der printing, jeg har puttet på armene. Jeg synes, den her Smee Skywalker har fået en masse forskellige gode detaljer. Og jeg synes også, det er fedt, at jeg har proppet det der armprinting på hende. Og jeg synes egentlig også, at hendes accessory er rigtig, rigtig fed. Den næste minifigur, vi har, er Qui-Gon Jinn. Han har et nyt mål til sit lyssværd, eller i hvert fald et nyt mål til hans holder, men egentlig også til strålen, fordi strålen har den der trekantede form, som I kan se. Jeg synes, at hans lyssværd-mål ligner rimelig godt hans lyssværd fra filmene. Jeg har i hvert fald prøvet at gøre, så hans lyssværd-mål ligner rimelig godt fra filmene. Grunden til, at jeg har lavet det her mål, eller tegnet det her mål til lyssværdet, er fordi, jeg synes nogle gange, det er kedeligt, at Lego altid bare bruger sådan en helt standard grå pind holder ting til deres lyssværd. Så jeg har valgt simpelthen at lave et mål til den her lyssværholder, og det vil Lego skam også gøre, hvis I havde tænkt sig at lave den her CMF-series, i hvert fald i min mening. Qui-Gon Jinn bruger det samme hairpiece, som Lego har brugt til ham før. Jeg har bare gjort, så hairpieceet går en lille smule op og ned, og sådan ligner lidt mere hår. Det vil Lego måske også gøre, det ved jeg ikke helt. Hans ansigt ligner helt Legos. Han har sådan et helt standard ansigt, måske lidt alvorligt ansigt. Jeg kan rimelig godt lide de der detaljer, jeg har lavet på armene. Hvis Lego vil lave den her Qui-Gon Jinn, vil de også lave et nyt mold, eller sådan et nyt cape piece, der ligner lidt mere sådan en realistisk kappe, i hvert fald i min mening. Igen, han har printing også på benene, og han har også dual-molded legs, så ja, det er også rigtig fedt. Næste minifigur, vi har, er Obi-Wan Kenobi som en Padawan, eller Obi-Wan Kenobi Padawan. Han bruger et nyt mold til hans lysvær, ligesom Qui-Gon Jinn gjorde. Det her mold ligner bare en lille smule mere Obi-Wans lysvær. Obi-Wan Kenobi bruger også et nyt hairpiece, som, hvor der er sådan en hestehale ting, der går helt ned til selve brystet, så ja, han har nogle detaljer på armene, og han har en masse detaljer på benene, og nogle detaljer på sit bælte. Jeg kan virkelig godt lide det her lysværmold, jeg har lavet, og jeg kan også virkelig godt lide bæltet til Obi-Wan Kenobi. Hans ansigt ser også rimelig fedt ud, synes jeg. Han har et lidt sådan seriøst ansigt, og jeg synes, at det er rimelig fedt det der med, at man kan se hans læber. Jeg ved ikke hvorfor. Det ser bare rigtig fedt ud. Jeg kan ikke så godt lide den måde, jeg har lavet kappen. Men igen, hvis Lego vil lave den her CMF-series, vil jeg sige, at de skulle lave sådan nogle nye kapper, som ser lidt mere realistisk ud. Den her kappe synes jeg ikke ser så realistisk ud. Så det er også derfor, jeg ikke så godt kan lide den. Men jeg synes også, den ser lidt skæv ud og sådan noget. Så det er egentlig bare grunden til, at jeg ikke kan lide kappen. Næste minifigur, vi har, er selveste Jar Jar Binks. Ham, som alle Star Wars-fans næsten hader. Men jeg er faktisk en af de Star Wars-fans, der elsker virkelig Jar Jar Binks. Så jeg synes virkelig, at Jar Jar Binks er sjov og det hele, men det skal den her video i hvert fald ikke handle om. Så jeg har givet Jar Jar Binks nogle arme, som der har sådan en dobbeltfarve. Ikke helt duermoldet. Hans arm har bare sådan en rimelig cool dobbeltfarve. Det ved jeg ikke helt, hvordan Lego skulle lave, men jeg vil sige, at de skulle lave det, hvis de ville lave en CMF-series, der skulle ligne helt præcis min. Jar Jar Binks bruger et nyt mold til hans hoved, mener jeg. Jeg synes, hans hoved ser rigtig fedt ud. Jeg kan godt lide detaljerne, jeg har lavet. Så igen vil Lego lave et nyt mold til hans hoved, hvis de vil lave en CMF-series, som der vil ligne min. Hans accessory er et helt standard æble. De der æbler, som Lego tit laver, bare i sådan en lidt anderledes lysegrøn farve. Han har en masse printing på hans fødder og på hans ben. Han har footprinting, og så har han også noget dual-molded printing på en måde på sine fødder, fordi hans fødder sådan kommer ud, og de har så en anden farve i hans bukser. Det er i hvert fald sådan en duemål, det der. Jeg synes, den her Jar Jar er blevet rigtig, rigtig fed. Jeg kan virkelig godt lide hovedet på Jar Jar, og jeg kan også virkelig godt lide de der farver, jeg har lavet til hans arme. Så alt i alt elsker jeg virkelig den her Jar Jar Binks minifigur. Næste minifigur, vi har, er Padmé Amidala som prinsesse. Hun har det her mega fede outfit på, som Lego faktisk også har lavet en form ud af. Så Lego har faktisk gjort et rigtig godt arbejde med deres Padmé Amidala. Så der var egentlig ikke så meget, jeg kunne lave om på hende.
Det eneste, jeg har lavet om, er, at jeg har gjort hendes hår sådan en lille smule mere ulet, eller sådan gjort, så det ligner en lille smule mere hår. Kronen har jeg lavet lidt om, men ikke særlig meget. Hendes expression er sådan sur, eller hendes ansigtsudtryk er sådan lidt surt, og det er mig, der har designet det, eller lavet det lidt anderledes i forhold til Legos. Hun bruger sådan her et hologram-ting, som... hvad hedder jeg nu? Som accessory. Det skal forestille, hun lige nu snakker med Qui-Gon Jinn eller Obi-Wan Kenobi i det her hologram. Jeg synes, hun har nogle rigtig fede detaljer på hendes bryst. Jeg kan virkelig godt lide detaljerne. Og så synes jeg også, jeg har gjort et rimelig godt arbejde med hendes kjole. Hendes kjole har jeg lavet lidt anderledes end Lego har lavet i deres form af Padme Amidala. Min går sådan lidt mere rund, og så ligner min også lidt mere en mold. Og det betyder også, hvis Lego gerne gad at lave den her Phantom Menace CMF-series, som der ville passe til min, skulle de også skam lave et nyt print til hendes kjole. Ikke nyt print, mener jeg, nyt mold. Men også et nyt print nok. Det der var lige en fejl. I hvert fald, lad os tjekke næste minifigur ud. Næste minifigur, vi har, er Boss Nass. Jeg ved ikke helt, om jeg sagde det her ord rigtigt, eller det her navn rigtigt. I hvert fald er Boss Nass ham her, lederen over alve Gungans. Eller han er kongen over alve Gungans på en måde. Hans accessory er den her kugle, han giver til sidst, tror jeg, til Padme Amidala, når de har vundet over alle druiderne og alt det der, og der hvor de holder det der party, eller den der fest. Jeg har lavet et nyt mold til hans ansigt. Lego har faktisk aldrig lavet Boss Nass, imponerende nok. Jo, de har faktisk lavet ham på en måde, men det var i Lego Stars i Skywalker Saga. Så han har aldrig været sådan en minifigur, der har sådan været en rigtig minifigur. I ved, hvad jeg mener. Sådan en, der er blevet lavet ud af plastik, og sådan en, man har kunne have i hænderne. Han har kun været inde i et spil, og det var sådan en helt vildt grim, gammel version af ham, fordi igen, Lego Star Wars Skywalker Saga er et rimelig gammelt spil. Så ja, men i hvert fald synes jeg, at det her mold er blevet rigtig fedt. Lego vil igen også lave det, i hvert fald hvis de gerne gad kopier helt præcis min custom CMF series. Han har fået en masse cool printing på brystet og det hele. Han bruger sådan her et nyt kappepiece, som igen ser lidt mere ægte ud. Kappepiecet hænger også sammen med sådan nogle shoulder pads, og det vil også på en måde være et mold, de der shoulder pads. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald vil Lego også lave den her kappe og de her shoulder pads, hvis de gerne gad at have af selve den her CM. F-series skulle ligne deres, hvis de havde tænkt sig igen at lave en fra The Phantom Menace. Hans printing er rimelig fed, synes jeg, med alle detaljerne på armene og sådan noget. Han har armprinting. Jeg kan ikke helt huske, jo, han har også printing nede på tæerne. Og det gør faktisk også, at der er dual-molded printing nede på benene, fordi hans tæer er grønne, og hans bukser er brune. Næste minifigur er C-3PO, hvor han er lige blevet samlet. Så hvis Lego skulle lave den her C-3PO, vil de lave et helt nyt mold til begge hans arme. Så simpelthen et nyt mold til arme, det har Lego aldrig gjort før. Men i hvert fald, hvis I gerne gad hans CMF-series, der lignede min, vil de højst sandsynligt gøre det. C-3PO bruger helt det samme mold, som Lego nu altid bruger til ham, til hovedet. Det ser bare anderledes ud, som I kan se, med alle ledningerne og det hele. Hans accessory er en helt standard kaffekop, bare med noget olie, og hvor der er lidt olie på den, og hvor den er grå og ser en lille smule anderledes ud. De vil nok også lave... Nej, egentlig ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle til at sige. Jeg skulle til at sige, at de nok også vil lave et nyt mold til hans ben, men hans ben er helt standarde. Jeg synes, printing er blevet rigtig fed på den her C-3PO. Altså, det er nok en af de dårligste minifigurer i den her CMF-series. Men jeg synes ikke rigtigt, at det er min skyld. Jeg synes bare, det er fordi, så pænt ser han faktisk heller ikke ud i selve Star Wars-filmen The Phantom Menace. Næste minifigur er R2-D2. Og den her R2-D2 skal forestille det her brick build, som Lego på et tidspunkt lavede i en polybag til R2-D2. Så Lego lavede på et tidspunkt et brick build, hvor han også havde det her ekstra ben. Og det vil jeg seriøst bare sige til Lego, det skal I seriøst også blive ved med i sætsene. Fordi det her ligner meget mere R2-D2, og det er meget federe at få sådan en rigtig god R2-D2 med nogle fede prints og alt det der. Jeg tror i hvert fald, at det er
Prince, det der, han har på maven. Jeg ved det ikke helt. Hans hoved er det hoved, altid Artudito har. Jeg har lavet farverne en lille smule om, så farverne har den her lidt mere sølvfarve. Det her skal egentlig ligne, at Artudito er lidt blevet smadret, derefter han reparerede det der Naboo-fly. Det gør han i hvert fald i The Phantom Menace. Lego skulle faktisk ikke lave nogle nye moles og sådan noget til den her Artudito. De ville bare kunne proppe den Artudito, som de havde på polybaggen, ind i den her CMF-series. De vil også bare kunne proppe den her Artudito ind i en masse sæt, så vil også her blive rigtig glad. Næste minifigur vi har er Watto. Og hvis Lego skulle lave den her minifigur, kunne de faktisk godt bare bruge nærmest helt de samme molds, som de har brugt til ham i de andre forskellige sæt, når han har været med. Men de skulle bare lave et nyt mold til hans ben. Og det er sådan noget Lego nærmest aldrig gør, og jeg ved heller ikke, om de nogensinde kommer til at gøre det. Men i hvert fald, hvis de vil lave igen en CMF-series, der skulle ligne min på en prik, vil de gøre det. Så moldet er rimelig standard. Det skulle bare være sådan lidt mere skævt og sådan være lidt mere klamt på en måde. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Sådan lidt mere slimet og sådan lidt. Og så vil de også prøve at give farverne sådan en lidt pink farve igen, hvis de vil lave det her mold, der lignede helt præcis mit. Han har noget rigtig cool armprinting, synes jeg. Igen er det sådan her en sandfarve blandet med sådan her en blå sandfarve på en måde. Ligesom det der med Jar Jar Binks, jeg havde lavet. Det vil Lego også lave, hvis igen de vil lave sådan her en CMF-series, der lignede helt præcis min. Hans accessory er sådan her en skruetank, jeg ved ikke helt hvad det der stykke værktøj hedder. Han har sådan nogle vinger. Dem har jeg lavet en lille smule om, så de ser lidt mere buede ud og ser lidt mere realistisk ud. Ellers har jeg ikke lavet så meget med ham her Watto. Fordi Legos version er rigtig fed. Jeg har bare ændret farverne en lille smule og proppet en lille taske på hans mave, der hænger i sådan nogle snore, som Lego faktisk ikke havde lavet. Og det passer faktisk. Watto har sådan en taske, så det her passer meget bedre. Næste minifigur vi har er Yaddle. Og det her, det er jo P-Yoda. Og P-Yoda er faktisk med i episode 1. Man ser hende nemlig oppe i Jedi-rådet, eller oppe der. Ja, der, det hedder Jedi-rådet, deroppe, hvor de sidder på de der stole og sådan lidt. Så ja, hun bruger et nyt mold til hendes lysværd, ligesom Qui-Gon Jinn og Obi-Wan Kenobi Padawan har brugt. Det her mold passer til Yaddles lysværd, så ja. Hendes ansigt er et nyt mold med det der hår. Det vil Lego i hvert fald lave, hvis de vil lave den her CMF-series. Lego har faktisk aldrig lavet Yaddle, imponerende nok, men hun kommer til at være med i Lego Star Wars Skywalker Saga. Så jeg tror, det bliver lidt ligesom ham der Boss Nass, at hun kun kommer til at være med i et spil, og så aldrig kommer i virkeligheden. Jeg ved så aldrig selvfølgelig, om hun kommer i fremtiden. Det kan jeg ikke sige. I hvert fald bruger hun igen den her kappe, som Obi-Wan og Qui-Gon Jinn også har brugt, hvor den er sådan lidt realistisk-agtig, at den sådan ligner, at vinden skubber lidt til den. I hvert fald synes jeg, at den her Yaddle er blevet rigtig fed. Hun vil bruge de her midlegs, tænker jeg, fordi hun er ikke så lille, men alligevel lille. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald vil det være rigtig fedt, hvis Lego gad at lave sådan her en Yaddle minifigur i virkeligheden. Rosinen i pølseenden er Darth Maul med en hætte på, eller sådan noget hættehaløjsa. Tøj. Ja, i hvert fald er den her Darth Maul blevet rigtig, rigtig fed, synes jeg. Jeg elsker virkelig den måde, jeg har lavet det der mønster, han har i ansigtet. Det ser rigtig godt ud. Darth Maul vil bruge et nyt mold igen, ligesom Qui-Gon Jinn og Obi-Wan Kenobi Padawan og Yaddle har brugt til hans lysvær. Igen. Han vil have igen sådan her en kappe, der så en lille smule mere realistisk ud, sådan lidt som vinden, skubbet lidt i den. Og det er det samme med den der hætte, det vil Lego også lave et nyt mål til, så ja, det lignede sådan, at den vippede lidt igen, hvis de gad at lave en CMF-series fra The Phantom Menace, der vil ligne helt præcis min. Den her mål er blevet helt standard, og ja, der er ikke så meget at sige om ham. Så det var alt for den her video, og det var alt for den her custom CMF-series fra The Phantom Menace. Jeg synes, den her video var vidunderligt sjov at lave, og jeg synes også, at de her minifigurer var rimelig sjov at lave. Jeg håber virkelig, I vil smadre den like-button og subscribe til mig og dele den her video med alle dem, jeg kender, og også dele min kanal med alle dem, I kender. I hvert fald er det fordi, at jeg har brugt
virkelig, virkelig lang tid på at lave den her CMF series. Jeg tror seriøst i alt, jeg har brugt 12-10 timer på at lave alle de her forskellige minifigurer fra The Phantom Menace. Så jeg håber virkelig, I vil smadre like button og subscribe og gøre alt det, I plejer. Jeg er ked af det, at den her video blev en lille smule lang, men sådan er det bare. Jeg må jo nødt til at sige alt, hvad jeg nu har at sige om alle de her minifigurer. Og så vil jeg egentlig bare sige nu, bye bye guys.